Vi begynder i aften med en udvikling, der ifølge nogen vil skabe et A- og et B-hold i Danmark. Antallet af danskere, der har en privat sundhedsforsikring, er nemlig nærmest eksploderet. Det viser helt nye tal. I 2005 havde 473.000 danskere en privat sundhedsforsikring. De nyeste tal, de er fra 2007, de viser, at 849.000 på daværende tidspunkt havde en sådan forsikring. Det er altså næsten en fordobling. Skulle jeg lige hente en mappe her, jamen, så er det klart, så gør det stadigvæk lidt ondt i knæet, så jager det lidt. Michael Odfeldt rev korsbåndet over i sit knæ for 9 måneder siden, men takket være sin sundhedsforsikring kunne han hurtigt gå på arbejde igen. Jamen, det betyder jo, at man har en tryghed bagved. Når man er uheldig, jamen, så kan du komme til hurtigt. Michael Odfeldt er en af de omkring 850.000 danskere, der ved udgangen af 2007 havde en privat sundhedsforsikring. Det betyder, at man kan springe ventelisterne over på de offentlige sygehuse og komme på privathospital. Må vi komme forbi? En gang om ugen går Michael Odfeldt til genoptræning i Herlev, dækket af hans sundhedsforsikring. Det betyder, at jeg hurtigt kunne blive opereret og så komme i gang med en intensiv genoptræning. Sundhedsforsikringen har han gennem sit arbejde. Et privilegie, han godt er klar over, ikke tilfalder alle. Det er selvfølgelig en skidt udvikling, set for dem, som ikke har muligheden for det her. Så godt har jeg det jo ikke lige frem med det, men en gang imellem bliver man jo også nødt til at tænke på sig selv. Og tanken om ikke selv at have mulighed for at have en sundhedsforsikring. Ja, det håber jeg så ikke, at jeg kommer ud for mere sådan en type skade her, men jamen, så står jeg stillet, eller dårligt stillet, og så må man tage situationen på daværende tidspunkt, hvad der skal ske der. Jeg har balancen, jeg er klar. Og dårligt stillet, det er der en masse mennesker, der er. For selvom mange altså har sundhedsforsikringerne, så er der jo også stadig rigtig mange danskere, der ikke har den mulighed. En fradragsordning, der blev indført ved lov i 2002, har gjort det billigt for Michael Odfeldts arbejdsgiver at tilbyde forsikringen. Når beløbet er trukket fra, lyder den endelige regning nemlig på ca. 42 kroner om måneden. Og det har sat skub i forsikringerne. Der er tale om en markant vækst i antallet af sundhedsforsikringer. Det viser, at der er en efterspørgsel efter private sundhedsforsikringer som supplement til det offentlige system. Men Ove Kaj Pedersen, der har forsket i velfærdsstaten i mange år, er bekymret. Jeg mener, der er meget realistisk i at betragte sundhedsforsikring, individuelle arbejdsmarkedsrelaterede forsikringer i det hele taget, som en af årsagerne til, at der kommer en vis form for ulighed ind i samfundet. Vi får et A- og et B-hold. 90% af alle sundhedsforsikringerne er tegnet via private virksomheder, og det sætter på ny gang i diskussionen om et A- og et B-hold, for man kan ende ude for arbejdsmarkedet lige så hurtigt, som man kom ind. Men ifølge den nye rapport fra Forsikring og Pension sikrer fradragsordningen netop en udligning. Det man har gjort med de skatteregler, der gælder, det er, at man har reguleret på en sådan måde, så det er alle på en virksomhed, der får en sundhedsforsikring. Så man ikke længere ser, at det kun er nogle få udvalgte ansættelsesgrupper, der bliver tilbudt en sundhedsforsikring. I og med, at der er en skattefordel knyttet til selve sundhedsforsikringen, så er det jo både A- og B-holdet, der er med til at finansiere A-holdets fordel. Det vurderes, at der på nuværende tidspunkt, altså i dag, er omkring 1 million danskere, der har tegnet en sundhedsforsikring. De farlige døde vinkler på højresvingende lastbiler har allerede kostet 11 mennesker livet i år. Sidste år var det kun 2. Og derfor har Rådet for Større Færdselssikkerhed nu sat ekstra fokus på problemet. 6 steder i landet kan folk i den her tid kravle op i førerkabinen på en lastbil for selv at opleve chaufførens begrænsede udsyn. Og samtidig har Færdselspolitiet i dag